generelt rigtig godt show, som sætter sådan danskhed lidt på prøve, og som rammer sådan lidt de danske værdier omkring kongehuset, som fungerer skyld godt på sin måde. Så er vi over i, uden at love for meget, der er også noget nøgenhed. Nøgenhed og vand er sådan, må være et gennemgående faktor i hans show, som har gjort også i sidste, han kører afsted. Man kan diskutere, hvorvidt han er pæn i boksesort til leje, men det fungerer faktisk skide godt. Og så sidste ting, det må være generelt en rigtig god krølle på det. Det fungerer rigtig godt. Og man kan også lave et show omkring dyrsingsloven, er jo dybt imponerende, for at sige det. Så det må være det.